Ja, men det er måske alle sammen. Hej. Hej du. Hej venner. Altså. Hej. Hej, I putter. Hej, I putter. Altså, det er perle. Som lige fandt ud af, det perle. Det tror jeg. Bygger du lige derhen for dig selv, du? Nej. Nej. Ja. Og de bider. Ja. De er ej. Nå, venner. Nu går jeg og knurrer lidt igen. Har du lige været det? Jeg har ikke hørt, at hun kan sige det før, men det er meget sjovt. Så. Mit. Jeg vil ikke lave hele hjernen, du. Hallo. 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 Hej, hej, hej. Hej, hvad er det, jeg tænker? Ting, ja. Okay.
trækkelejne. Og Roskilde Kommune. Ja, det er affaldssortering. Au. Vi er meget kloge, hvad? Hey, lyst da.